En bukser? Ja. Er det? Det er en. Nej, jeg sgu da ej. Hvad? Jeg kan jo have en bukser. Du har ikke bukser på din art. Jeg er for skæv til det der nu. Det er overhovedet ikke sjovt. Det er faktisk... Nej, hvor er I senere. Seriøst, en af de første gange jeg mødte, tror jeg ikke sådan skidt i bukserne i koncert. Jeg havde ikke foundation. Oh my god, Sofia. Hvad fanden er det? Jeg er nervøs, Sofia. Jesus Christ. Skæv abe. Det var ikke sjovt. Så. Du kan bare høre på tur. Så ligger sådan en tøs over i hjørnet. Det var tige fnis, det var... Du havde skidt i det. Hold til nu er Nikolaj til smadret dig, jo. Anton, hvis du tørklæde. Siger du? Hvad er det, på min mor på Facebook? Min onkel har Facebook. Han har altid Kitty. Vil du ikke være venner med min far på Facebook? Jo, jeg vil. Må jeg ikke nok please? Hvad var det, du prøvede på at sige lige der? Ej, jeg kommer tilbage på min gode Den her vej. Jeg skulle ikke have en boyfriend. Hvorfor fanden skal jeg have det? Fordi du er svans. Nej. Indrøm, du er homo. Ja. Det er et stort øjeblik, det her. Kan ikke gå væk med noget kamera? Jeg Jeg skal bare lige indrømme. Det er helt sjovt. er for stiv og skæv til pose.